Exercerhuset er klar til at skrue op for musikoplevelser i gamle og rustikke rammer. Fredericia har i dag flere spillesteder, og med det nu ombyggede Exercerhus i tilknytning til den tidligere Bylovs kaserne, har byen fået et stort og veludstyret spillested. Velkommen til Bylovs kaserne og Exercerhuset. Vi skal ind og se en sal, der har været under en gennemgribende renovering som spillested. Lad os gå ind for at kigge. Den gamle bygning fra 1863 var først og fremmest et motionsrum for soldaterne på kasernen, men den blev også brugt til messer, koncerter, teaterforestillinger og sangstævner. Det her det bliver vores nye entré. Og herovre, hvor Jeppe står og arbejder, det bliver vores garderobe. Og når man kommer længere ned igennem huset, så har vi toiletter på begge sider i stor stil. Og ellers så kommer man direkte ind i salen, hvor vi kommer til at fylde det op med mange gode arrangementer. I dag står Exercerhuset med udskiftet tag, nyt indgangsparti, en ombygget sal og backstage-faciliteter. Som det første sted i Europa er det blevet udstyret med det helt nye L Acoustics K3 Line Array PA-anlæg. Og dele af det tidligere inventar, såsom ribbe- og badeværelsesklinker, er blevet genbrugt i nye løsninger, der skal give stedet charme. Vi har bygget en bar, som både kan rumme de mange mennesker, men som også har taget de vigtigste elementer fra huset. Der er historie. De gamle brugsinitier, som soldaterne har stået og badet i gamle dage, og fodstøtten af de gamle bænke ude for omklædningsrummene. I budget 2020 afsat forligspartierne 2 millioner kroner til udvikling af Exercerhuset som spillested. I foråret 2020 besluttede Fredericia Byråd at investere yderligere 16,5 millioner kroner i projektet med midler fra det udvidede anlægsbudget, som skal holde gang i hjulene under coronakrisen. Vi står foran scenen i Exercerhuset. Det er vores ramme for det, der nu er blevet både trekantområdets største rytmiske spillested og Danmarks 6. største spillested herhjemme. Bygningen i sig selv er renoveret med respekt for det DNA, der har været her i forvejen. Der er lige lavet lidt forstærkelse af loftet, sådan så der kan hænges udstyr i det. Men ellers så står alt egentlig, som det var dengang, det både var Exercer og ridesal. Exercerhuset vil fremover fungere som ramme for offentlige og lukkede arrangementer. Herunder blandt andet liveoplevelser, konferencer, udstillinger og workshops. Med opbygningen af stedet, og vi har fået lidt ekstra nødudgang, så har vi plads til op til 1000 mennesker stående og op til 600 mennesker siddende. Og det er både til koncerter, teaterstykker, stand-up osv.